beginne. Den, det er lidt svært at... der ligger sådan et hvidt hus bagerst med to dimser i hver ende. Altså helt væk? Ja, helt væk. Ja. Helt bagerst. To dimser. En forrest, altså sådan to. Ja, to klumper op på tøjet. Ja, en forrest klump, det er sådan en rotund. Okay. Det er simpelthen nemt. Stor Toblerone her i ørkenen. Der er to. Nej, og bag os har vi Cairo. Et eller andet sted også en restaurant, vi skal spise på i aften. Og her har vi Morten, som er med i et rockband, der hedder De Sorte Slyngler. Her er Jens, som har fået meget sex de sidste 3 måneder. Interessant for måneder. Hvad snakker du om? Hvad hedder den der måne? Det er en C3485. Produceret fra slutningen af 43. Så selve sproget er jo helt tilbage fra begyndelsen af 1940, det er de allerførste, men det havde vi så et andet tårn på. Det var så den, der hed T34 A, B og C, med en 76 mm kanon på, hvor her man kan så komme over i en 85'er. Er det 2. verdenskrig? Det er 2. verdenskrig i den grad, det her. Det fås ikke bedre. Det er den kampvogn, der vandt 2. verdenskrig for de allierede, og det er no shit. No shit. Uden den der, så er det ikke sikkert, at det var gået, som det gjorde. Ja, russisk. Det var russerne, der kunne have den. Ja, det er det, jeg siger. Det er den, der vandt 2. verdenskrig for de allierede. Ja. Og det er, fordi der ligger selvfølgelig implicit i, at det var russerne, der vandt 2. verdenskrig. Oh.